Når det regner, siver noget regnvand ned og bliver til grundvand. Det er en proces, som tager omkring 40 år. Langt nede er der opstået så meget vand, at der er blevet dannet en underjordisk flod og søer. Det kalder man grundvandsmagasiner. Rundt omkring er der blevet lavet vandboringer, som pumper vandet op til vandværket. Hvis jorden er ren, bliver regnvandet filtreret, renset, tilføjet smagstoffer og mineraler. Men hvis jorden er forurenet med f.eks. gødning, kan vandet ikke blive renset og kan derfor ikke bruges. Så bliver man nødt til at lukke vandboringen og finde et nyt sted at tappe vand for. Når vandet er blevet pumpet og renset igennem, er det klar til at blive drukket. Her har vi brakvand. Brakvand bliver dannet ved, at saltvand og ferskvand bliver blandet. Her er der ferskvand. Ferskvand er fx det vand, som er i vandløbene og i søerne. Her har vi saltvand, og det findes i havet.